Og nu skal det handle om grundloven. Mange de hævder at have læst og forstået den, men er det nu helt rigtigt? Vi giver lige selvsikkerheden hos de mange selvbestaltede grundlovseksperter et service-check. Og det er faktisk også en service til alle de folk, der ikke gider læse grundloven, men man kan faktisk høre grundloven, mens man skriver noget vredt på Facebook, eller slår græs, eller hvad man nu har lyst til at foretage sig. Og det gør vi så med en, som burde have forstand på grundloven, eller som faktisk virkelig har meget forstand på grundloven. Det er dig, Jens Peter Christensen, dommer i Højesteret siden 2006. Du er doktor jur og har skrevet flere bøger om forfatningsret, statsret, ministeransvar og meget andet. Blandt andet også sådan en pixiebogsudgave af grundloven, som vi faktisk tidligere har lavet et program om her. Den hedder også Grundloven 18 fortællinger fra 2013. Velkommen til denne public service opgave. Tak skal du have. Jens Peter Christensen, allerførst, hvem er det, der fortolker, altså i sidste ende fortolker grundloven, og hvorfor? Ja, i sidste ende er det jo Højesteret. Det er. Ja. Men der er jo en del bestemmelser, som man kan have lidt, som man vanskeligt kan forestille sig kommer overhovedet i en retssag. Altså, hvor det i første omgang måske ville være Folketinget eller regeringen, der fortolker. Men altså, i sidste ende ville det være Højesteret. Og hvorfor er det jer, der har fået den opgave? Ja, det er jo fordi, grundloven er jo en lov. Den hedder grundlov. Altså, den grundlæggende lov. Og love har det jo sådan, at de fortolkes ved domstolen. Så hvis der opstår en strid, som kan behandles ved domstolen, så vil det i sidste ende være Højesteret. Okay, og efter jer, så er der ikke nogen andre appel? Efter os stopper alt. Okay. Godt. Vi skal jo starte et sted, ja. Og det gør vi med Danmarks Riges Grundlov, nummer 169 af 5. juni 1953, kapitel 1. Paragraf 1. Denne grundlov gælder for alle dele af Danmarks Rige. Og så betyder det jo så, når vi snakker om kongeriget Danmark, så er det altså Færøerne og Grønland. Hvis de nu, som der jo er en del på de her både meget små øer og på den meget store ø, der gerne vil ud, kan de så komme det, altså ved bare at sige, hvad er der af muligheder i grundloven? Ja, man kan lige starte med det med paragraf 1. Man kan sige, at den er jo selvindlysende, for der står, at grundloven gælder for alle dele af Danmarks Rige. Det kan næppe overraske nogen. Den kom jo ind i 53, fordi man markerer, at nu var Grønland ikke længere en koloni. Det ophørte de med i 52, men det var sådan en symbolsmarkering. Så den gælder både for Grønland og for Færøerne, og så det, vi hernede kalder Syddanmark, men man også kan kalde Danmark. Sådan er det. Så kan man jo spørge, kan nogen dele sig om, så må sige, melde sig ud, eller hvad? Og der vil grundlovens svar være, at hvis det kan man sådan set ikke, men man kan jo ændre de danske grænser. Så skal man over i paragraf 19. Der står, at udvidelser og indskrænkninger af Danmarks rige der, det er noget, der ikke kan foregå, uden at Folketinget giver sit samtykke til det, og der er en regeringsbeslutning. Det vil altså sige, at man kunne for så vidt trække grænsen et andet sted, altså syd om Grønland eller syd om Færøerne, og så er de ikke længere en del af det danske rige. Det vil sige, at altså, grundloven rummer mulighed for, at et folketingsflertal kan flytte rundt på Danmarks riges grænser? Ja. Det vil sige, at Marie Krag kan allerede nu få lov, hvis hun kan få et flertal, rykke Danmarks grænse ned til Ejderen. Ja, det kræver så nok lige lidt samarbejde med tyskerne. Det er jo ikke sikkert, at de er så begejstret. Dem regner vi overhovedet ikke men, med det. men det andet der, det vil man nok sige. Det er klart, at der er et par bestemmelser i grundloven, så bliver overflødige. Altså for eksempel, færingerne har jo to mandater i Folketinget, og det har grønlænderne jo også. Og det kan man jo sige, hvordan harmonerer det så med, at de slet ikke er med. Men jeg tror, man i dag vil sige, at de bestemmelser vil så bare stå overflødige. Så jeg tror også, det er den officielle opfattelse, at hvis det skulle være, kunne man altså komme ud. Men det er jo altså ikke færinger, der kan melde sig ud. Det er det danske folketing og regering, der kan beslutte, at de, om så må sige, får lov til at gå ud. Tilsvarende med grønlænder. Men der er jo for eksempel nogle færinger, der mener, at de vil have deres egen grundlov. Det er et krav, hører vi jo faktisk i Folketinget. Faktisk to gange om året, når der er afslutningsdebat og der er sådan en indledningsdebat. Ja. Åbningsdebat. Nu er ordene jo taknemmelige. De har jo sådan en magisk klang i sig selv, ikke? Færingerne vil gerne have deres egen grundlov. Det første, man spørger om, det er, hvad vil det sige? Altså, man kan jo betegne love som alt muligt mellem himmel, og man kan også kalde det en forfatning eller en grundlov. Rent
dansk grundlovsmæssigt, så må man sige, at de er en del af den danske grundlov. Så hvis de laver, om så må sige, deres egen grundlov, så skal den ligge inden for den danske grundlovs rammer. Så de kan bare lave alle de love, det vil. De skal bare være inden for grundlovens rammer. Ja. Det er det, der er svaret her. Ja. Godt. Lad os prøve at gå lidt videre, for nu bliver det lidt mere spændende, i hvert fald hvis man er republikaner. Paragraf 2. Regeringsformen er indskrænket monarkisk. Kongemagten nedarves til mænd og kvinder efter de i tronfølgeloven af 27. marts 1953 fastsatte regler. Allerførst, Jes Peter Christensen, hvad betyder regeringsformen og indskrænket monarkisk? Kan du lige oversætte det? Der var engang en vittig hund, der sagde, at indskrænket det monarkisk, det må betyde, at monarken var indskrænket. Der har jo også været nogle monarker, der ikke var for kloge. Men det er altså ikke det, det betyder. Nu skal vi jo ikke komme ind på kronprinsens aktive karriere i den internationale olympiske komité. Skal vi ikke, lige nu i hvert fald. Men altså regeringsformen, det er det, man kan sige, regeringsformen betyder sådan set bare statsstyret, eller vores statssystem, eller man kunne også kalde det vores demokrati, hvis man havde lyst til det, eller hele den måde, vores stat er bygget op på, det kunne man kalde regeringsformen. Det er jo nærmest et ord, der i dag er svensk, men det har det jo åbenbart nok ikke været, for det er bestemt fra 1849, så det har stået der altid, ikke? Men regeringsformen, man har faktisk en særlig grundlov i Sverige, der hedder regeringsformen. Regeringsformen betyder altså bare statsstyret, eller det danske styre. Og så indskrænket monarkisk. Der er ligesom mange andre bestemmelser i grundloven. Der skal man tænke på, at den er jo kommet til her lige efter enevælden. Altså grundloven kom i 1849, som blev opgør med enevælden. Og i enevælden var kongen jo den øverste. Der stod, han var det øverste hoved på jorden. Over ham var kun vor herre. Så han kunne bestemme alt. Han havde både lovgivende, udøvende og dømmende magt. Og det, der så sker i 1849, det er, at man kan sige, at kongen får en håndfæstning, nemlig grundloven. Nu skal han pludselig holde sig inden for grundlovens rammer, og dermed kommer der en indskrænkning. Altså, vi holder stadigvæk et monarki med en konge eller en dronning, men det er indskrænket. Det er indskrænket lige præcis af grundloven. Så nu er han spærret ind i grundloven, kan man sige. Før var han herre over det hele, kongen. Jamen, så nærmer vi os jo et centralt spørgsmål ved her med hele det her monarki, fordi der er jo faktisk folk, der går ind for, at Danmark skal være en republik. Hvordan får vi sådan en? Ja, det får vi så ved at ændre grundloven. Og det er jo en omstændelig proces. Ja, det er jo bevidst gjort vanskeligt. Det skete i 1915, fordi dem, der lavede 1915-grundloven, de politikere, der lavede det dengang, blandt andet I.C. Christensen, var så begejstrede for det, de havde lavet, så de om så må sige støbte det hele ind i beton. Og den bestemmelse har vi helt om i paragraf 88. Og den siger jo, at først skal grundloven, en ny grundlov, vedtages i Folketing og stadfæstes af regeringen. Så skal det skal der udskrives folketingsvalg. Så skal den vedtages igen i Folketing og stadfæstes af regeringen. Og så skal den folkeafstemme. Det er det sidste, der i praksis har været svært. Fordi ved den folkeafstemning skal et flertal selvfølgelig stemme ja. Men det flertal skal udgøre 40% af alle stemmeberettigede. Det betyder jo i praksis, hvis man er sofa-vælger, altså ikke gider at gå til afstemningen, så kommer man i realiteten til at tælle som nej-stemme. Og det har vist sig i praksis at være svært at få folk til at komme og stemme til grundlovsafstemningen. Så det vil sige, sådan på det formelle plan, så kan vi så godt droppe enhver tanke om, ja, og faktisk efterhånden at få lavet nogen som helst ændringer. Jamen, altså, ja. Salig Niels Helveg, han har arbejdet på det i årevis. Ja. Og det kan man simpelthen, det kan man lige så godt opgive. Det er simpelthen for tungt. Ja, hvis det nu er rigtigt, at det også fremover er svært at få folk op af sofaen. Altså, det har det jo været historisk set. Man forsøgte at lave et grundloven om i 39, og der mødte ikke tilstrækkeligt mange op. Der manglede et par tusind. Så faldt det hele til jorden. I 53 var det lige ved, at grundloven ikke blev vedtaget, fordi det var kun 18.000, der skulle være blevet hjemme, så var det blevet forkastet, selvom der næsten ingen var, der stemte nej. Men det er jo ikke sikkert, at det vil være sådan fremover. Altså, det afhænger jo af, hvor meget interesse man kan skabe for det, og man kan få folk til at stemme. Fordi man kan sige, kan man bare få folk til at stemme, så er det jo ikke uovervindeligt krav, altså 40%, der stemmer, eller et flertal, der skal stemme ja. Så vi ved det ikke rigtigt. Jeg leder lidt efter sådan nogle ord, som altså i grundloven, når jeg kigger her, den her paragraf. Hvor er der den her bestemmelse om, at vi har demokrati, og der er en folkevilje? Det er sådan nogle ord, man kunne finde i andre forfatninger, ja, og grundloven. Hvorfor er der ikke noget i vores grundlov? Ja, det er jo først og fremmest, fordi grundloven er fra 1849, og stort set, og altså et opgør med enevælden. Så det står der ikke. Man kan lede fra nu af til juleaften efter ordet demokrati i grundloven, og man vil aldrig finde det. Det er der ikke. Mange andre grundlov, for eksempel svenske, starter jo med, at det er demokrati og en retsstat.
Det kunne den danske grundlov også godt gøre, fordi det vil ikke ændre noget som helst. Altså, det er jo et demokrati. Det kan man se, når man kommer længere hen i grundloven. Så der, man kunne godt have en bestemmelse, hvor der står, at det danske statsstyre har to grundprincipper. Demokrati og retsstat. Det kunne da godt stå. Det tror jeg også, der vil komme til at stå den dag, hvis den kommer, at der kommer en ny grundlov. Jens Peter Christensen, der er også det er ikke så lang tid siden, jeg kan ikke rigtig huske, hvor længe siden, der skulle vi stemme om en eller anden tronfølgelov i forbindelse med, at vi skulle stemme om noget andet. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var. Jeg kan bare huske, at jeg stemte nej, fordi jeg er republikaner, så jeg ville bare være barnlig og åndsmænd. Men hvad var det egentlig, jeg stemte nej til? Ja, det er jo sådan set lidt interessant, fordi når man nu læser grundloven her, så står der jo, som det blev læst op, at kongemagten nedarves efter tronfølgeloven af 27. marts 1953. Det var så nærliggende at tro, at det passede. Men den lov er blevet ændret. Det blev den i 2009. Og det kræver jo en afstemning svarende til en grundlovsafstemning. Og det lykkedes jo at få det igennem der i 2009. Jeg mener, det var parret med, eller det var samtidig med en afstemning om... Hvad til Europaparlamentet. Europaparlamentet, ikke? Så det var jo snedigt nok måske, fordi så fik man måske flere til at komme og stemme. Og du stemte så nej, og det kunne man jo gøre, som man ville. Langt de fleste stemte jo ja. Det, der var problemet lige op til afstemningen, var jo, at der var mange, der måske slet ikke ville komme og stemme. Og der kom ligesom en bølge med, at man, fordi man syntes, det var en dum måde at ændre grundloven på, den der ligesom lidt indirekte måde, og så ville man blive hjemme i protest. Men så, det gjorde måske alligevel, at der kom mange, fordi nu kom der pludselig debat om. Jamen altså, det var meget smart at gøre det i forbindelse med en anden afstemning, ja, som har lidt mere appel, ikke? Men det handlede vel om, at der skulle være ligestilling mellem kønnene i retten til tronen, hvor det ja, ja. Hvor før har det været mænd, der gik forud ja. For kvinder. Så ja, ja. Hvis nu bliver det så prins Christian, når han engang bliver tronfølger eller konge, og han får nogle børn. Den første, hans børn, om det er en dreng eller en pige, bliver ja. Tronfølger. Ja. Så det var jo noget, som langt de fleste mennesker vil sige, der skal være ligestilling mellem mænd og kvinder, og derfor går man ind for det. Så var der så altså nogen, der stemte nej, men det kunne så være alle mulige andre grunde, næppe så meget, fordi man ikke vil have ligestilling. Ja, det kan jeg skrive under på. Men vi må hellere komme videre til paragraf 3. Den lovgivende magt er hos kongen og Folketinget i forening. Den udøvende magt er hos kongen. Den dømmende magt er hos domstolene. Det er noget meget, meget centralt, som vi skal have mejslet ud for dem, der ikke helt har styr på det. Hvad er det for noget? Det virker lidt gedult her, Jens Peter Christensen. Der er noget med, at kongen bestemmer det hele. Det, blandt andet den lovgivende magt ligger hos kongen. Altså, vi har vel demokrati. Du fortæller jo selv i din bog, at Nepals tidligere konge, han var meget begejstret for den her paragraf her. Han synes, det lyder helt fint. Altså, at det var kongen, der ligesom både havde den dømmende, ikke den dømmende, men den lovgivende og den udøvende magt. Og længere siden står, at han kan erklære krig, og han kan slutte fred, og han kan alt muligt komme. Men der skal man næsten være jurist for at få det læst rigtigt. Fordi den her bestemmelse kan ikke læses isoleret. Man skal lidt længere hen, det er paragraf 12, 13 og 14. Der kan man se, at kongen bare er hvad skal vi sige, en symbolsfigur, en galionsfigur. Der står jo, at kongen er ansvarsfri, og det er ministerne, der har ansvar. Det er ministerne, der bestemmer, uden at ministeren har skrevet under. Er der ingenting, der gælder, selvom kongen har skrevet under. Det korte og lange er, at grundlovens paragraf 3 skal læse sådan, at det er den lovgivende magt er hos regeringen og Folketinget. Altså der, hvor der her står kongen, der betyder det regeringen. Og når der står, kongen har den udøvende magt, så betyder det, at regeringen har den udøvende magt. Men der skal man altså hen til 12, 13 og 14, paragraf 12, 13 og 14, for at opdage det. Fordi man godt møde mennesker ude på internettet og mange mærkelige steder, som mener, ja. Jamen, at vi har altså ikke demokrati, for det er kongen, der ligesom bestemmer det hele. Ja. Det har de selv læst i grundloven, men det er ja. Altså noget sludder. Ja, det er noget sludder, men det er jo, man kan jo godt forstå det. Samtidig, hvis jeg sådan skal forsøge at være lidt morsom, det skal man jo passe på med, men hvis nu man skal forsøge, så kan man sige, at man må fraråde folk at læse love, fordi de kommer nemt til at misforstå det. Altså, og her der har man et eksempel på det. Hvis man ikke ligesom har det hele grundloven præsent, så kan det gå galt, hvis man tager en enkelt bestemmelse. Men så har vi jo allerede forbrudt os med jyske lov, hvor, ja. Hvor man ligesom, og det er jo en middelalderlov, ja. Hvor man siger, at alle skal kunne forstå lovene. Det er jo ikke tilfældet her. Nej, det her kan alle næsten kun misforstå det. og det er jo skidt, og det var jo også nu, du nævnte Niels Helveg Petersen, der kæmpede for en ny grundlov. En af grundene til det var jo, at han ønskede, at det skulle være formuleret på en moderne måde, så det var til at forstå. Det kan man jo sige, det er jo for sig ret nærliggende, at den vigtigste lov i landet skal kunne forstås af borgerne. Men det kan man altså ikke her. Der skal man lige vide det der med, at kongen betyder regeringen.
Okay. Men der er jo noget med, altså der er jo den lovgivende og den udøvende og den dømmende magt. Der er jo et vigtigt princip her, nemlig magtens tredeling. Ja. Hvorfor er det så centralt og vigtigt, Jens Peter Christensen? Ja, der skal man helt tilbage der til 1700-tallet, til Montesquieu og Locke, de der oplysningsfilosoffer, fordi det var ikke for sig dem, der introducerede tanken om magtens tredeling. Det afgørende der, det er at forebygge magtmisbrug. Det er sådan set det afgørende. De gamle filosofer sagde, at det var for at sikre borgernes sindsrolighed. I dag ville vi sige retssikkerhed. Man kan også sige forudsigenhed. Forudsigenhed. Der var en gammel forfatter, der sagde, at det gælder om, at magten ikke vælter med døren ind i huset om natten. Altså, der skal være nogle love. De skal gives af én instans her, altså regering og folketing. Så er der en instans, der administrerer lovene. Det er så regeringen i dag, det er også kommuner og regioner osv. Og så er der en helt uafhængig instans, der afgør endeligt, hvis der er konflikt. Det kan være straffesager, det kan være konflikter mellem borgere eller mellem borgere og myndigheder. Der afgør endeligt, hvordan loven skal forstås. Det er ideen. Man kan sige, at den er både udtryk for demokrati, fordi der står jo, det er Folketinget og regeringen, der har den lovgivende magt, men den er også udtryk for retssikkerhed, fordi der står, at det er domstolen, der har den dømmende magt. Og hvis man lige opholder sig ved det sidste, det er domstolene, der har den dømmende magt. Så nævner du blandt andet i din bog om grundloven, den der Pixibog-udgave, at et eksempel på kommunisterne efter krigen, som jo ville have en nazistisk greve dømt lidt ekstra, end han fik ved domstolene. Ja. Så skulle Folketinget lige gennemføre en lov, så han lige kunne få et ekstra hak i tuden. Ja. Og der var, skal man sige, grundloven klar. Det spørgsmål. Ja, det var en grev Simmelmann. Han havde altså opført sig sådan lidt tyskvenlig under krigen. Og så bliver han efter krigen dømt til at skulle afstå halvdelen af sin ejendom. Og så synes kommunisterne, som jo havde været meget aktive modstandsbevægelsen, at det var sådan en noget slatten dom. Man burde ved lov simpelthen bestemme, at han skulle have en højere straf. Han skulle fratage sin indfødsret, og så ville han automatisk få frataget hele sin ejendom. Og der dukkede grundlovens paragraf 3 op af tårerne, kan man sige, og blev anledning eller argumentet for, at man ikke kunne lave sådan en lov. Jeg har også engang stødt på et eksempel med en tidligere bokser, som førte sådan en kampagne på nettet om af en barnemor, der han skulle have dødsstraf i det der meget, meget særlige tilfælde. Ja. Det var modbydelig forbrydelse, ingen film det, men nu skulle der altså i det her særlige tilfælde altså være dødsstraf, og det prøvede han at lave sådan en underskriftsindsamling med. Men der var du dit svar være, at det kan ikke lade sig gøre, fordi det sådan noget, selvom hvis Folketinget vedtog alle mulige lovgivninger, så ville det ryge ned af brættet. Det ville simpelthen være ulovligt. Ja, men det er klart, at der er ikke noget i vejen i den danske grundlov for, at man laver en lov om, at der skal være dødsstraf. Det kan så være i strid med internationale konventioner og sådan noget, men der er ikke noget i grundloven, der forhindrer, at man vil lov at indføre dødsstraf for nogle forbrydelser. Det havde man jo også efter 2. verdenskrig. Endda med tilbagevirkning. Men det skulle være den her specifikke forbrydelse, der skulle straffes. Ja, det skulle være ham konkret. Ja, ja. Det ville være i strid med. Og det er faktisk blandt andet derfor, at magtadskillelseslæren opstod der tilbage i 1700-tallet. Fordi der havde man haft i det engelske parlament en vis praksis for, at man simpelthen vedtog ved lov, at folk skulle slås ihjel. Altså konkrete personer. Bill of Attain, der hed det. Så det er egentlig lidt af den filosofiske baggrund for bestemmelsen. Det skal altså være sådan, at vi ved, hvilke regler der gælder, og at vi, om så må sige, kan sove roligt om natten, fordi det er de regler, der gælder. Der kommer ikke pludselig væltende en regel ned over mig, som er rettet lige præcis mod mig, og som for eksempel gør det strafbart, noget af det, jeg har gjort i god tro forinden. Et andet eksempel, nu går vi så over til at tale lidt om det her med den udøvende magt, altså hvilken politik, der jo reelt skal føres, Og normalt så er det jo sådan, at kongehus, de holder sig helt tilbage med hensyn til at fuldføre politik. Det har de været rigtig gode til siden 1920, har de øvet sig rigtig godt meget på det. Det var sådan sidste gang, man havde et godt eksempel på, at der var sådan en optræk til, at man udøvede politik. Men vi havde sådan en situation med en kronprins, der jo sådan set førte sin egen udenrigspolitik, kunne man sige, i hvert fald som medlem af den internationale olympiske komité, hvor han jo, som jo sagde, at de her russiske dopingatleter, de skulle ligesom tilgives. Hvorimod den danske regering havde en helt anden politik på området. Og der hvem er det egentlig så, der udøver politikken? Er det kronprinsen, eller er det den danske regering? Ja, der er vel ikke nogen tvivl her, men man kunne komme i tvivl. Ja. Altså, man kan jo sige, at vores grundlov forudsætter i og med, at kongen og dronningen er ansvarsfri. Det vil så, og det er regeringen, der har ansvaret, så forudsætter den selvfølgelig, at kongen eller dronningen, eller for så vidt kronprinsen, altså ikke foretager sig noget, som vi vil kalde politisk.
Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvad vil det sige noget politisk? Hvis nu man tager nytårstalen, så er den jo godkendt af statsministeriet. Nogen tror, at det er dronningen selv, der har siddet og skrevet, og hvor er det fantastisk. Men den er jo gennemrettet og gennemkontrolleret. Der er ikke et komma, som man ikke har nikket til. Nej, det er muligt, der er et komma, men så er det nok måske ender til semikolon, ikke? Men det er jo så svært, fordi man kan så sige, en konge eller en fra kongehuset kan udtale sig om noget, som er alment anerkendt, noget som vi sådan i meget, meget bred forstand, langt de fleste af os synes er rigtigt og godt, ikke? Men med det samme, det begynder at blive kontroversielt, så må man sige, så må, skal de holde deres mund, og det kan det jo blive i den relation, du nævner. Højesterets dommer Jens Peter Christensen, vi kan lige nå paragraf 4 i denne første lektion af public service-opgaven. Danskere, lyt til grundloven. Lad være med at læse den, det kan I alligevel ikke finde ud af. Det har du i hvert fald lige sagt, Jens Peter Christensen. Men i paragraf 4, der står der, den evangelisk-lutherske kirke er den danske folkekirke og understøttes som sådan af staten. Ja. Der er altså tales om en trosretning, der har en særstilling. Og i hele taget er den her ordning, vi har i Danmark, noget meget usædvanligt. Hvorfor er det sådan? Det er fordi, vi kommer fra enevælden. Det skal vi hele tiden tænke på. Der var der trostvang. Det vil sige, at man skulle have en bestemt tro. Man kunne sådan set blive slået ihjel eller sådan noget, hvis man ikke havde den. Så får man en trosfrihed i 1849, men det er jo sådan, at langt, langt de fleste tilhører en bestemt kirke, nemlig den evangelisk-lutherske, det skriver man ind i grundloven. Og det er så for så vidt det, der har overlevet lige siden. Og den siger sådan set bare det, der står, at evangelisk-lutherske kirke er den danske folkekirke, den understøttes som sådan en stat, det vil sige, at staten har for så vidt en pligt til at støtte den. Det kan være med lovgivning, helligdagslovgivning, lovgivning om, der skal undervise i kristendom i skolen, og det kan også være med penge. Vi har faktisk lige haft en dom om den sag, i Højesteret, der blev afsagt her for et par måneder siden, hvor en række sagsøger gjorde gældende, at det forhold, at man nu kan blive kirkelig viet, selvom man er samme køn, altså to mænd eller to kvinder kan blive viet med hinanden, at det var i strid med grundlovens paragraf 4. Der havde vi sådan en sag. Og det, de sagde, var, at det var i strid med den evangelisk-lutherske lære, hvor man jo skal over til Bibelen og nogle gamle oldkirkelige skrifter og den augsburgske bekendelse og så videre, og se, hvordan passer det nu med det. Og den sag tabte de, fordi Højesteret sagde, at der er selvfølgelig en grænse. Det skal være den evangelisk-lutherske kirke. Altså, man kan jo ikke indføre Koranen, for eksempel, i den danske folkekirke. Det giver sig selv. Men det er vidt omfang op til lovgivningsmagten, altså regering og folketing, og fastlægge, hvad grænserne er for det. Så den sag tabte. Men er det, der er jo mange, der i de år tænker på, at man skulle adskille kirke og stat. Kan de lade sig gøre uden at ændre grundloven? Nej, det kan det ikke. Men så kan det jo ikke lade sig gøre, for det er faktisk umuligt at ændre grundloven, så det bliver i hvert fald ikke i vores levetid. Hvorfor kan det ikke lade sig gøre? Er det på grund af paragraf 4? Ja, der står jo, at den evangelisk-lutherske kirke, den danske folk, er understøttet som sådan af staten. Altså, der er en pligt til at understøtte den, og det står jo, at det er den evangelisk-lutherske kirke, der er den danske folkekirke. Så det, vi taler om, det er to folketing, der sidder sammen, der skal vedtage det her, og plus en folkeafstemning, før at man overhovedet kan gøre det. Men man kan selvfølgelig gøre, nu ordene er jo igen magiske, hvad adskille kirke og stat. Og så tænker vi, hold op, det har vi forstået, men det er jo ikke sikkert, vi har. Fordi hvad vil det sige? Vi skal jo tænke på i dag, at folkekirken jo i meget vidt omfang har et selvstyre med menighedsråd og valg til menighedsråd og så videre. Så man kan jo komme ganske langt med hensyn til sådan en de facto adskillelse, uden at det er en formel adskillelse. Men det vil sige, ja, de facto, men man kan ikke lave den svenske model, uden der skal en grundlov til. For i Sverige, der ejer kirken sig selv nu, og lige nu er der problemer med, at den svenske regering vil tvinge den svenske kirke til at lave homoægteskaber, ikke? Og ja, det kan de jo ikke mere, fordi de ikke ejer dem fri. Ja, det er jo det. Der har man jo virkelig dummet sig der, hvis det er det, man vil, ikke? Der kan man sige, at den danske folkekirke er jo for så vidt i det hele underlagt lovgivningsmagtens regulering. Men det vil sige, altså den anden måde, det man så kunne gøre, det var, at man skulle underminere folkekirkens stilling, hvis man nu sagde til samtlige medlemmer, de meldte sig ud, så der slet ikke var nogen, så ville kirken alligevel stå stærkt. Nej, der skal man så helt tilbage til 1849 for at finde ud af, hvad dem, der lavede grundloven, tænkte. Og der kan man faktisk se, at de tænkte som så, at hvis nu vi en dag kom dertil, at mindre end halvdelen af befolkningen var med i folkekirken, så ville grundlaget falde bort for at have en folkekirke. Men nu begynder det jo at blive lidt vanskeligt, fordi det betyder jo så, at folket selv, om man så må sige, kan afskaffe folkekirken, vil ikke være medlem af den.
Så det er en bestemmelse, hvor man kan se, at forudsætningen for, at bestemmelsen gælder, er, at mindst halvdelen er med i folkekirken. Det siger, at hvis man gerne vil have det her ændret forhold, så skal man opfordre folk til at melde sig ud af folkekirken, og så på et eller andet tidspunkt, så sidder man og kigger på procenttallet. Ja, det må man sige, hvis man er sådan forholdt sig rent juridisk til det, ja. Det er andet. Hvor ligger smertegrænsen? Der står, at det skulle være flertallet, der skulle være med i de der gamle forhandlinger. Oprindeligt så bestemmelsen faktisk sådan ud, at folkekirken er den kirke, som den overvejende en del befolkningen er medlem af. Men så fjernede man det, før den blev vedtaget, fordi man sagde, at det var overflødigt. Men hvad ville der så ske, hvis det siger, at det kun var 49% af befolkningen, der var ved folkekirken? Umiddelbart ville der ikke ske noget, men man kan sige, at forudsætningen for hele folkekirken ville falde bort, ikke? Hvis det var 49%, der ikke var medlem, så kunne der nok også være et politisk flertal i Folketinget for at gøre noget ved det så. Men man må sige, at statsretligt ville falde bort for systemet. Men altså, selvom der var 2% medlem af Folkekirken, så ville vi jo stadig have paragraf 4. Det ville stadig være en grundlovsændring. Der er det så jura, og det er jo det der med, at det er farligt at læse loven, uden at forstå den. Nu taler vi om. Fordi der skal man tilbage og bladre i de tykbøger fra 1849, hvor der altså står, at forudsætningen for bestemmelsen er, at flertallet af befolkningen er med i folkekirken. Men den står der jo stadigvæk. Nok, men den står der jo stadigvæk. Ja, men forudsætningen er faldet bort. Så du vil sige, at hvis det er sådan, at det falder under 50%, så behøves man ikke, så kan man se bort fra paragraf 4. Det vil være i overensstemmelse med det, der er blevet tænkt. Jeg tror, at vi hermed har viderebragt et budskab til mange modstandere af den folkekirkeorden, vi har nu, som de faktisk har overset. Så hvis man er for kirkestat, så skal man jo sådan set melde sig ud. Så fremskynder man processen. Det vil være konklusionen her. Ja, men altså, vi har vel ikke andet at sige tusind tak for, at du kom her og tog de 4 første paragrafer i vores gennemgang af grundloven. Tusind tak skal du have, Jens Peter Christensen, højesteretsdommer siden 2006. Kort og Steno er slut for i dag. I teknikken sad Jens Marot og i redaktionen Cirkeline Jonsberg. Vi er tilbage i næste uge, live i begge timer. Nu er der nyheder. Du lytter til Radio 24/7. Om lidt er der nyheder.